Dette er et kort slideshow fra det oplæg, Loop holdt på skolekonferencen om skoleudvikling i Salford den 9. november 2006. Loop er din udviklingspartner for tanke til realisering. Vi arbejder tæt sammen med arkitekter, ingeniører og entreprenører. Loops partnere har haft ansvaret for skoleudvikling af 12 skoler i Gentofte Kommune ved København. Her er en ny skole, Hellerup Skole. Målet var at vise nye veje til uddannelse, skabe en skole, der tilgodeser alle læringsstile og uddannelsesformer. LUP har specialiseret sig i at understøtte processer, der finder nye veje og ressourcer i de skolegrupper, vi arbejder sammen med. Det handler om ansvar og udsyn. Medarbejdergruppen ved Hellerup Skole ønskede en åben, lys og venlig skole. En skole, som tilbyder rammer, hvor eleverne føler sig inviteret, værdifulde og hjemme. Kommunen bad os om, sammen med medarbejderne, at gribe chancen, se os om i verden, reflektere over det, vi så, og sammen med medarbejderne skabe en skole, der viser vejen til det moderne, globale liv. Sammen med medarbejderne, uddannelsesrådgivere, arkitekterne og byggeriets øvrige parter, skabte vi en bygning, der signalerer netop den tid, vi er i. Et uddannelses- og læringsmiljø med en åben auditorietrappe i skolens midte. Trappen underbygger det sociale samvær. Intime rum, hvor gruppen eller klassen oplever samværet og fortroligheden, her dannes fællesskabet. Kroge Nischer og rapporter til gruppearbejde og fordybelse. Plads til at være sig selv. Fordybe sig i egne tanker og opgaver. Projektet begyndte med workshops, debatter og fællesskab for de, der skal bruge skolen. Det handler om at være nysgerrig på hinanden og sig selv. En række workshops handler om at bringe brugerne helt ind i deres eget projekt udforske deres egen viden og ønsker, og dermed give arkitekterne indhold at projektere på. Brugernes egen forståelse af projektet er grundlaget for succes. Modelopbygning er en af vejene til fælles forståelse. Planlæggere og brugere afprøver sammen forskellige modeller til det intime rum, hvor eleverne skal kunne opleve det nære samvær. Resultatet bliver en kube til alle hjemklasser. Her underbygges dannelsen af fællesskaber og grupper. Her kan instruktioner foregå, og historien fortælles. Hellerup Skole formede sig på grundlag af en udviklingsproces, hvor forældre, medarbejdere og elever satte nye rammer for arkitekternes projektering. Ombygning eller nybygning af skolen til tidsvarende undervisning fordrer refleksion og samarbejde mellem alle interessenter. Elevernes udbytte af skolen er i fokus. Loop har specialiseret sig i at være din udviklingspartner i den proces. Hellerup Skole er et eksempel.